342. God aften. Efter at fjernsynet har indført orientering om film, eller som det meget træffende kaldes, filmorientering, var det vel på tide, at man fra filmens side indførte fjernsynsorientering. Men da det imidlertid ligger sådan, at fjernsynet for det meste alligevel kun sender film, er vi lige vidt. Vi har derfor valgt at orientere vores ærede seere i den vanskelige kunst at se en film på den rigtige måde. Det er detaljerne, de små ting, der angiver handlingens karakter. Lad os tage et eksempel, et gængs eksempel, hvis en mand for eksempel hænger i rådhustårnets tagrende i den ene hånd og spejder efter hjælp med den anden hånd, så skal man af ansigtsudtrykket helst med det samme kunne se, at han er i nød. Eller for at bruge et teknisk udtryk, at han hænger på den. Ellers kan man let indgive publikum det fejlagtige indtryk, at han hænger og driver den af og nyder udsigten, hvilket let kan skabe en begrebsforvirring. Lad os tage et andet eksempel. Vores held kommer ind af en dør. Man skal helst af måden, han kommer ind på med det samme, kunne se, hvilken sindstemning han er i. Lad os tage et par lidt eksempler. Glad. Vred. Skuffet. Nonchalant. Jaloux. Nervøs. Genert. Bange. Deprimeret. Pjattet. Dum. Eller et par andre, mere vanskelige eksempler. Helten træder ind. Han skal nu med få, men letfattelige midler antyde, at han er kendt på stedet, at han føler sig hjemme, at alt er dagligdags for ham. Det er mig! Så enkelt og følsomt kan det gøres. Det næste eksempel viser den samme situation, men denne gang er helten ikke på hjemmebane. Stedet er med andre ord ukendt for ham. Det er nu filmens opgave at give udtryk for denne situation. Undskyld, frøken, men jeg troede altså, at jeg var kommet ind på hovedbanegården. I denne scene anvendes rekvisitter. I dette tilfælde en porcelænsgenstand, som knustes mod døren i den bestemte hensigt at understrege, at damen var vred. Det følgende eksempel er langt mere kompliceret. Til her arbejder forfatteren med publikums underbevidsthed i den bevidste hensigt at spalte personen, så man hverken ved, om man skal le eller græde. Helten vender hjem efter 25 års frygtelige oplevelser i de fynske alper. Mor! Hvad er der? Mor? Kan du ikke kende mig? Det er din egen dreng. Mor! Kan du ikke huske, at du for 25 år siden sendte mig ned efter en lille pakke mørkt rugbrød? Og aldrig siden så man. Har du brødet? Ja, mor!
Det er jo ikke mørkt maltet. Det er lyst maltet. Det sidste eksempel er taget fra de såkaldte gyserfilm. Vi går allerede nu opmærksom på, at der i filmen forekommer afsnit, som af statens filmcensur er forbudt for voksne. De bedes derfor forlade salen. Tak. Det gælder også dem. Tak. Fru. Må jeg have lov at anmode om deres datters hånd? Værsgo. Det allersidste eksempel er måske det mest krævende. Ægtemanden kommer hjem og finder et brev fra sin kone. Juhu! Det er mig! Kære Dirk, er i biografen til sømænd og svigermødre. Tullemor. Altså ja. Dirk.